哎，别聊了。Se hvor 14 Helsingør mod Alsted Fjendested hvor 14 og drengene se hvor 27 Brøndby mod Amager 1 hvor 27.
Nej, nej, nej. Det er den. Det er faktisk en meget god kamp her nu, mod ham der Rasmus Guldberg Hansen. Vi spiller okay. Han er god. Han prøver at træne ud, det var meget godt. Rasmus Olsen er heller ikke dårlig. Nej, han er en del dårligere, synes jeg. Ham der, han spiller, han vinder faktisk altså klart over halvdelen i anden division, ham der Rasmus Olsen. Og de er også sindssygt, de er så flinke, de der to der. Ham der Olsen, han har jo barn. Og Rasmus Hansen er gift. Han er gift. Gift og barn, det er så sindssygt. Jeg skal være nede i Helsingør og spille anden division på Esby der. Der hilste jeg på hans datter. Det var sindssygt. Ja, de er så flinke. Han siger ikke så meget ham, den ene af dem. De er sindssygt flinke. Jeg vil have en 3-0 i min børn. Det er ikke top 3. Jeg er tændt over ham her, som er sådan. Meget tændt. Når man kan se, hvor 26 band over vinden mod Smørum, hvor 26. Og når man kan se, hvor 35 Roskilde mod Brøndshøj 2, hvor 35.